Løjs alle sammen, velkommen til en video. I dag så jeg spiller CSGO. Jeg vil bare fortælle om, at jeg laver en giveaway med subs. Hvis jeg kommer op på hvis jeg kommer op på 50 subs, så laver jeg en giveaway med den her. Hvis jeg kommer op på 200 subs, så går jeg med den her. Hvis jeg kommer op på 800 subs, så går jeg af med en eller anden kniv, en eller anden meget bedre end den her. Og hvis jeg kommer op på 1.500, så giver jeg simpelthen min Dragon Lore væk. Altså, det er bare så sygt at være på så mange. Men det kommer jo an på, om vi overhovedet gider så, fordi I går på en mega lille skins ud af det, så ja, sådan en big win. Men vi kan da lige få lov til at se. Okay, og det er min Dragon Lore, jeg gerne vil give væk, hvis at jeg kommer op på de der 1.500 subs. Så jeg vil være meget taknemmelig, hvis at I får jeres venner til at subscribe eller et andet endnu. Det var sådan set bare det eneste, jeg gad fortælle om i dag. Så, men altså, senere der kan jeg også komme til at vise jer en inventory showcase, hvis der er. Og så kan I også bare selv vælge, hvad for noget I gerne vil. Og jeg har ikke sådan rigtig skins på T. Men det var indtil bare det, jeg rigtig gad at sige. Så tak fordi I så med. Hej hej.